iPhone. Ja. Det er derfor. Ja. De er simpelthen derfor. Ja, det er derfor. Der kan godt være plads til to. Ja, det kan der godt. I går spidte hund. Ja, petite, petite. Ja, det kan der. Ja, det kan der. Nu skal du ikke blande ikke smille, fordi det gider hun ikke. Nu skal hun ikke se, hvad det er for noget. Og jeg købte en julekalender, eller det gjorde vi den dag til Sebastian, til 200 kroner. Sådan en Lego-kalender. Ja. Og han ønsker sig det hele. Så sagde jeg også, nu får du ikke mere, nu har du fået den der ællingen. Han havde kyllinger og bamser, den havde jeg givet ham. Ja. Men de skulle dyre, de der bamser. Så sagde jeg, og så har du fået julekalender til 200, resten, det må du ønske dig i julegave. Så kan vi tage billeder af det, så ved man, hvad du ønsker dig. Ja. Og så kan du ønske dig, det er julegave. Så han er fandme meget fornuftig, det er han jo. Han er godt nok en lækker dreng. Ja. Det er hendes dreng. Indy. Indy.